Hvad laver jeg? Du står med en tom øl i hånden. Her min øl. Og det betyder, at vi er klar til at brygge. Og lige nu så er vi ved at varme vandet om. Og det er 30 grader, så vi har lige et stykke tid endnu. Jeg vil lige prøve at kigge ned. Pumpen virker. Det bliver skide godt. Yes, perfekt. Godt, nu er temperaturen den rette. 60 grader, så vi skal have malten i. Og malten den har vi herovre. Der er vi posen, og her, og her. Og vi har 3 forskellige malte. Så først skal vi lige sætte. Sådan der. Og så hælder vi malt i. Så havde vi et filter. Her. Og så er vi klar til at starte pumpen om lidt. Som sørger for, at vi får pumpet vand igennem malten. Det gør vi hernede. Sådan. Og så kan man se, at nu begynder vandstanden at stige, og det er fordi pumpen kører. Og der skal det køre en time nu. Så vi kan se, at det begynder at cirkulere nu her. Nu kan vi se, at nu kommer vandet op over, og så bliver det pumpet ud. Eller pumpet ind igen. Sådan. Og så for at få mest muligt ud af vores gæringsproces og få optimale vækstbetingelser, så laver vi en gærstarter. Og det er gær, og det er sådan set bare i en sukkerlage, vi har lavet det i. Sådan. Det var det her tørgær. Blander vi lige lidt her. Sådan. Og så sætter vi en prop i. Og den skal stå de næste 4 timers tid. Okay. Ja, så har malten visket færdig. Nu skal vi have malten ud. Vi sætter den op ovenpå, så den kan stå og dryppe af. Således. Og maskinen fortsætter med at varme op i retning af kogepunktet. Sådan. Nu har malten stået og dryppet af, så nu fjerner vi den relativt tørre malt. Sådan der. Og nu skal resten af vores mæske, den skal så varmes op til 100 grader, før vi skal begynde at putte humlen i. Så vi venter igen. Og her kan man så se, at vi har lige fjernet malten, så vi har vores mæske dernede, der venter på at komme op til kogepunktet, før vi skal putte humle i. Godt. Nu har vi fået varmet malten op til, eller mæsken op til 100 grader, så nu skal vi have noget smag i. Og det første vi skal have, det er bitterheden, så vi tilsætter noget humle, som skal give bitterhed. Og vi har puttet den i en sok, en maltsok. Så vi putter den ned her. Sådan. Og der skal den så stå en time.
Godt. Nu har bitterhumlen kogt i 45 minutter. Nu skulle have en time i alt. Det sidste kvarter af kogetiden. Der skal vi også have noget smagshumle i. Så det tilsætter vi nu her. Sådan. Godt. Så er det hele kogt i 55 minutter. Og nu skal vi så have det sidste. Det er aromahumlen, vi skal have tilsat, og den koger med de sidste 5 minutter. Sådan. Så har humlen kogt færdig nu her. Så nu skal vi fjerne humlen. Og vi fjerner lige de 3 humleposer. Det var bitterhumle, smagshumle og aromahumle. Nu skal vi så have kølet væsken ned bagefter. Og det skal gå så hurtigt som muligt, så skal vi beholde smagen af aromahumlen. Så der sætter vi vores køler ned her, det er stadigvæk kogende. Og så tænder vi for vandet. Sådan. Og så kan man se på temperaturen, at den begynder at falde. Og det går ret stærkt, når den først kommer i gang. Og der kan man mærke, det er lunken vand, der kommer ud her af køleren. Og det er iskoldt, det der løber ind. Og der skal vi have den ned på omkring de 30 grader, før vi tilsætter vores, eller hælder den på opbevaringskar og tilsætter gæren. Godt. Nu har vi så kølet ned til 30 grader, så vi slukker for køleren, og så skal vi så hælde mælken fra over på et kar, som vi har desinficeret. Så vi fjerner lige køleren. Og her der siger vi lige for de værste urenheder undervejs. Sådan. Jamen, vi har nu hældt al øllen ned på vores skæringsspand. Vi er næsten ved at være færdige. Vi har taget en lille prøve ud for at se, hvor tung vores kommende øl er her. Vi kan bruge de her tal til at regne ud senere hen, hvor meget alkohol der er i øllen. Vi mangler bare at hælde gær i, og så lukke spanden. Det vil jeg så gøre. Det er vores gærstarter, vi så før. Den har boblet livligt siden. Sådan der. Vi sætter låg på. Og Morten, hvis du vil være så sød, tak skal du have. Et lille gærrør, så vi har et miljø uden ilt, men hvor overskydende CO2 kan slippe afsted. Sådan, så mangler vi bare at kigge tilbage om en uge eller 2. Tak for nu.